it's okay. Ja, så prøv bare at smide den anden på. Så smider du bare sanger. Så skal jeg se, det gør vi nemlig. Jeg tager den. Kryds, kryds. Ja, det gør jeg også, jeg gør. Du skal krydse. Prøv lige at bare lige lave kryds, så vi kan se. Så kan jeg se spor. Super.